Matematik på STX handler ikke kun om tal, men også om bogstaver. Vi lærer at arbejde med faget på en mere abstrakt måde, end man gør i folkeskolen. Vi arbejder meget med funktioner, grafer og hvordan matematikken kan anvendes i naturvidenskabelige sammenhænge. De fleste af os har matematik i både 1. og 2. G, mens matematik A også har det i 3. G. Vi fremlægger og gennemfører beviser på tavlen eller computeren, og vi ser videoer, hvor svær viden bliver gennemgået og repeteret. Derudover løser vi opgaver på computeren med GeoGebra som værktøj. Vi læser i vores grundbøger, som er e-bøger. Vi udarbejder projekter, hvor matematikken anvendes i en realistisk sammenhæng, og derudover så deltager nogle af os også i konkurrencer som GeoMore. Matematik er et spændende fag, fordi det kan bruges til meget.